Et spørgsmål, som jeg får, er, hvad er Yearlings Headset plus Handset løsning? Mit navn er Claus, jeg er produktchef hos SSE Datacom, og det vil jeg prøve at give jer et lille indblik i her. Yearling har en dækbase, enten som en single cell eller multicell, alt afhængig af, hvor stor løsningen skal være, og hvor mange enheder man gerne vil have koblet på. Man har forskellige headset og håndset, blandt andet et headset som det her, som man kan nemt have på, og et headset som det her over øret og med god isolering. Her kan man så vælge at have et håndset på, som man så kan koble i en push-to-talk eller en PTT-funktion, hvor at man kan på en enkel måde komme i kontakt med de andre enheder, der er på systemet. Jeg kan nu her trykke på mute, og så kan jeg tale ud til de andre, og jeg kan slippe igen, og så kan de så respondere ved at gøre det samme. Og det er, hvad enten det er et håndset eller et headset, det bliver koblet til. Hvis du vil vide mere om disse løsninger, så tag fat i os eller en af vores forhandlere.